Jo. Ja. Så jeg lige på en lille dans. Ja, nu går vi lige her, som her. Så skal vi lige filme de her... Hånd der. Hvorfor skal du her? Hvorfor kan du ikke gennemgå pølserne, mens jeg filmer? Du kommer, det kommer direkte til TV2. Ja. Og så er der tre frankfurter. Dejligt. Og der er fem almindelige grillpølser. Ja, og så har der otte pølser og frankfurter. Ej, hvor godt. Ja. Hold da. Så tager vi lige en mellemskud her.